Jesse. Jeg skal sgu lige have en til støttebenet også. Børnetelefonen, det er stjålet. Hej børnetelefonen, det er Mynte. Mynte? Er det ikke det der kaninfoder, man propper i mojito? I mojito? Er der kommet nye smiles? Ja, alle vej fører til Rom, min dreng. Hvad er problemet? Altså, det er fordi lille Mit fra klassen skal ind og se den der nye tackle. Men min mor siger, den er for voldelig og forbudt for børn. Så nu har jeg ellers sparet... Jeg synes, din mor, hun lyder som en rigtig møgluder. Sig, hun skal give kaptajnen et kald. Så skal jeg personligt give hende så mange skridtbryl. Er hun sjatpisser af vellyst? Skridtbryl? Ja, der er sgu ingen børn, der har taget skade af en lille tur på skadestuen. Hvad er en musical måske? Uden et par syngende lusinger. The motherfucking musical.